Når man bor i byen, så kan det være enormt anstrengende at skulle slæve alt det her jord op på tredje sal. Og så er det jo heller ikke super bæredygtigt at blive ved med at købe brugsjord. Så derfor har jeg lige en metode til dig, som viser dig, hvordan du kan lave din egen jordfabrik og lave dit eget jord, som med garanti er mindst lige så næringsrigt, hvis ikke mere næringsrigt, end det du køber på pose. Så, here we go. Fænomenet hedder bokashi. Måske har du hørt om det, måske har du ikke. Men det er den hurtigste vej til at kompostere. Det, der egentlig foregår, det er, at det er en gæringsproces, som foregår i en lukket spand ind i dit køkken. Og ja, i processen, så får du omdannet alt dit køkkenaffald. Det er faktisk nærmest alt, der kan komme i sådan en spand der. Det får du så omdannet til en fermenteret masse, som du så kan blande med jord, og så bliver det efterfølgende til rigtig, rigtig god jord på ikke særlig lang tid. Så jeg viser dig lige hurtigt, hvordan at jeg selv laver jord, altså hvordan min jordfabrik ser ud, og så efterfølgende så viser jeg dig, hvordan du selv kan gøre i forhold til, hvordan forholdene er hjemme hos dig. Hvis ikke du lige har plads til det, som jeg viser her i følgende video, så har du også andre måder, så bliv hængende. Det her, det er faktisk min jordfabrik, og når jeg sådan lige roder lidt rundt i det, så kan du se, at der ligger noget gammelt, uomsat affald. Det er faktisk egentlig mest en æggeskaller, du kan se. Det tager en rimelig lang tid for æggeskaller at blive omsat. Men alt, hvad der ellers er, bananskralder og citroner og madaffald og ting, det er sådan i store dele ved at være omsat. Og det sker først i det, at bokashien den kommer i kontakt med jord. Du kan ikke bruge bokashien direkte fra spanden af. Det er nødvendigt, at det bliver omsat til jord på en jordfabrik som her. Så det skal du holde dig for øje. Men måden jeg gør det her løbende på, det er, at jeg lige graver mig et lille hul til den nye bokashi, som jeg lige har lavet. Sådan her. Og så tager jeg en spand med bokashi og putter i. Ups. Se, der er væsentlig forskel på det, og så det, der er dernede i forvejen. Så tager jeg lige og der kan godt være sådan et klumpeværk i det. Og hakker det lige godt op, ikke? Og så sørger jeg for at blande mixet rigtig fint. For som sagt, så er det først i det kommer i kontakt med jorden, at det bliver omdannet til bokashi. Så kan jeg så gøre det, at jeg putter noget gammel jord fra en krukke på, for at lige at give kontakten med jorden en gang til, ikke? For det er ret vigtigt, at der er en del jord at arbejde med. Så vi blander om igen, ikke? Ikke for meget, fordi det skal helst lige være dækket. Så nu er den spand bokashi sat over i min lille jordfabrik, og så lægger jeg lidt jord på, eller låg på. Der bruger jeg faktisk bare lige en omvendt murbalje og sætter ovenpå. Og så kan det bare stå der og hygge sig. Så i løbet af en måneds tid, så er det fuldstændig nedbrudt her om sommeren. Ja, så og det jord, der kommer ud af det her, det er altså virkelig, virkelig kvalitetsjord. Der er krudt i det. Ja, hvis ikke du har plads til sådan en murspand her, så fortvivl ikke. Men det skal dog lige være sagt, at murspanden, den kan du jo, hvis du har et kælderrum eller sådan noget, så kan den jo fint stå dernede om sommeren, hvor du egentlig ikke skal bruge den. Og så tage den frem, når sæsonen er over, og så putte dine poser med, eller dine potter med jord over i murspanden, og så begynde at fylde bokashi på derefter. Så den behøver du ikke at fylde nu her i højsæsonen, hvor du bruger din altan. Men hvis ikke du har pladsen
til en murspand, så kan du også for eksempel bruge sådan en big bag, en mini big bag, som det her, det kan fås på nettet. Og den kan jo så pakke sammen og lægges et sted, hvor den ikke er synlig, indtil du skal bruge den, indtil dine planter er borte og afhøstet, og jorden skal ud af kroppen. Så det er også en mulighed for dig. Har du slet ikke mod på at lave en større fabrik i en større beholder, så kan du også gøre det, at du fylder dine krukker løbende. Altså lad os sige til oktober, så er alt høstet af, og så skal du ikke bruge dine krukker længere. Og så gør du så det, at du tager en krukke ad gangen, eller måske, ja, det vil nok passe med to krukker ad gangen til en spand bokashi i forhold til den mængde, som jeg viser i, som man kan lave den spand, jeg viser her. Så vil jeg gøre det, at jeg tager og hælder indholdet af en krukke ud i en anden beholder. Så tager jeg lige resterne af planten ud, de største rester, det skal ikke være alt, bare de største rester. Og så fylder jeg en tredjedel cirka tilbage i krukken. Måske skal krukken lige være en fjerdedel fyldt, vil jeg sige. Og så fylder du bokashi i, som svarer til cirka en tredjedel af krukkens masse. Og så fylder du op med jord for resten af pengene. Og så lader du den faktisk bare stå der, hvor den nu engang står. Og så kan du bruge den, som den er, til foråret, når du skal begynde at så igen. Så i mellemtiden så har den så stået og omdannet sig selv til rigtig god jord. Og husk lige at blande lidt jord i selve blandingen, bokashi-blandingen, sådan så det er i kontakt med jorden, inden du putter det sidste lag jord på. Så, men det her, det er altså bare en super enkel måde at udnytte sæsonen på. Den sidste del af sæsonen, altså der, hvor man ikke dyrker vinteren og efteråret og foråret til at få lavet din jord til næste sæson. Men hvordan laver man til det der bokashi? Det får du alt at vide om i den næste video, hvor jeg viser dig, hvordan du laver bokashi, og også hvordan du laver en bokashi-spand. Du behøver selv sagt ikke lave din spand selv. Du kan også købe dem online, hvis du bare lige googler bokashi-spand. Så ja, men vi ses i næste video, og så lærer jeg det, du skal lave en bokashi.